Vejen, velkommen til min kanal Tech & Nice. Jeg vil i dag give jer en masse grunde til, hvorfor at Samsungs S23 Ultra er bedre end Apples iPhone 14 Pro og Pro Max. Så hæng på, jeg håber, I vil se med. Okay, det første jeg gerne vil snakke om i forhold til, hvad Samsungs S23 Ultra gør bedre i forhold til Apples iPhone 14 Pro og Pro Max, det er customization, som det hedder på engelsk, eller evnen til at personliggøre din mobiltelefon. Her på Samsungs mobiler, der er der virkelig mange muligheder, hvilket jeg også snakkede om i tidligere videoer. Nemlig, du kan købe temaer, du kan downloade til din telefon, som ændrer alt lige fra baggrunden til ikonerne og always on displays. Men du kan også gå ind og købe dem hver for sig, så du selv kan sammensætte dit eget tema. Og det er altså ikke en mulighed, du har på iPhone. Samsungs S23 Ultra har den her Edge-funktion, hvor du kan tilføje alle de apps, du har lyst til. Du kan endda også gemme Split View-apps, hvor jeg for eksempel har gemt YouTube sammen med Samsungs internet-app. Du kan også have gemt de kontakter, du bruger oftest. Du kan have hurtigt overblik over vejret og mange andre ting. Så det er altså noget, som Samsung gør meget bedre end Apple. Derudover så er det meget nemmere at multitaske på Samsungs S23 Ultra i form af, at du faktisk kan have to apps åbne på én gang og have fuld funktion over dem. Det gør selvfølgelig appsene, de ser lidt mindre ud. Men på iPhone er der altså ikke den her mulighed for at dele skærmen op i to, så du kan have to apps åbne. Faktisk så kan du på Samsungs S23 her faktisk have flere end to. Du kan have to i split screen eller split view. Og så kan du have en tredje app liggende hen over her, som du kan flytte rundt på skærmen, som du vil, og du kan ændre størrelsen på den. Du kan gøre den lille, og så er der sådan en lille flyvende ikon, du så kan trykke på, når du skal bruge det. Du kan lukke den helt, og du kan også gøre sådan, så at den tredje app hopper op i split screen eller dækker hele skærmen. Så Samsung er også igen på det her punkt langt foran Apple, når det kommer til multitasking. Apple har prøvet at forbedre det lidt nu her med deres Dynamic Island på deres 14 Pro og Pro Max ved, at man for eksempel, hvis man sætter en timer på en time, så hopper det op i Dynamic Island her, så hvis jeg så er inde på Safari, så kan jeg stadigvæk holde øje med min timer. Men det er altså sådan set også det, man kan bruge den her Dynamic Island til. Og det er altså ikke på niveau med Samsungs split screen her for eksempel. Når man så kommer til at kigge på kameraet, der er det tit en smagssag, om man bedst kan lide de billeder, der bliver produceret med Samsungs kamera i forhold til iPhones kamera. Men et sted, hvor Samsung virkelig sparker røv i forhold til Apples telefoner, det er med deres zoom. Den her S23 Ultra, den kan nemlig lave optisk zoom op til 10 gange. Derefter kan den faktisk zoome helt op til 100 gange digital zoom. Og jeg har inde på min Instagram-side, TechAirNice, lagt en del billeder op efterhånden, der viser, hvor godt det her zoom faktisk fungerer til f.eks. at skal aflæse et skilt, der er et stykke væk, eller tage rigtig, rigtig flotte billeder af månen om aftenen. Der er Apples iPhone altså ikke med. Hvis man går ind på den telefons kamera her, der kan I altså se, at den har op til 3 gange optisk zoom, og så kan den max zoom op til 15 gange. Så der er Apples iPhone altså noget bagud i forhold til Samsungs S23 Ultra her. En anden ting, som også gør, at den er foran på visse punkter, den her Ultra, det er, at den kan filme helt op til 8K med 30 Hz. Der kan Apples iPhone altså max filme 4K med 60 Hz. Så der er også en forskel. Selvfølgelig kan man argumentere for, hvor mange der egentlig har en skærm, der vil kunne få glæde af, at man har optaget en video i 8K. Plus den her film, man filmer i 8K, den fylder også rigtig, rigtig meget på ens mobiltelefon. Personligt er det ikke noget, jeg benytter mig af. Jeg synes 4K med 60 Hz er mere end rigeligt, og der klarer begge telefoner så rigtig, rigtig godt. Men det er stadig et punkt, hvor Samsung er
foran i forhold til Apple. Endnu en ting, hvor Samsung også er foran på deres topmodel her, det er, at den har den her indbygget S-pen. Nogle tænker måske, at det er en gimmick, men jeg synes faktisk, at den har nogle rigtig, rigtig gode funktioner. Når jeg nu tager den op her, så kommer der allerede nogle eksempler på, hvad man kan bruge den til. Man kan bruge den til at skrive noter, man kan bruge den til at markere og vælge ting på sin skærm. Og man kan for eksempel også bruge den til at afspille eller pause, hvis man ser en video. Man kan bruge den ved at trykke to gange til at afspille næste nummer. Man kan holde inde på knappen, der er på siden her, og så lave en gesture, som de kalder det, altså en bevægelse opad, så skruer man op for lyden, og hvis man laver bevægelsen nedad i stedet for, så skruer den ned for lyden. En anden ting er også, at hvis du er inde i din kamera-app, her for eksempel, og vil tage et billede, så kan jeg også bare trykke, og så tager den simpelthen billedet, hvis jeg bare trykker på den her S-pen. Jeg kan også skrive nogle gode noter. Jeg har for eksempel lavet en note her omkring, hvad der er godt og skidt ved S23 i forhold til iPhone. Og den fungerer rigtig, rigtig godt med at skrive. Altså jeg synes hastigheden er fin, det er ikke sådan, at den lækker eller noget som helst. Selvfølgelig er det ikke den her maskine, jeg ville skrive en masse noter på, hvis jeg for eksempel sidder til en forelæsning. Men hvis jeg lige hurtigt skal skrive en indkøbsliste eller et telefonnummer eller underskrive et dokument, ja, så fungerer den her S-Pen altså virkelig, virkelig godt. Og den funktion har Apples iPhone altså overhovedet ikke. Dog kan man godt gå ind her for eksempel og tegne med sine fingre, hvis man ønsker det. Så kan jeg godt skrive med mine fingre, men det er jo ikke nær så nøjagtigt, som hvis jeg skulle vælge at skrive med en rigtig pen. Man kan godt købe nogle tredjeparts penne, som kan fungere på skærmen, både til at navigere på telefonerne med, men også til at tegne. Men igen, præcisionen er altså ikke lige så høj som på Samsungs S-Pen. En sidste ting, hvor jeg især også synes, at Samsungs S23 Ultra på mange punkter er bedre end Apples topmodel herover, det er skærmen. Og ja, jeg ved godt, at Apples iPhone 14 Pro og 14 Pro Max faktisk har en skærm, der kan blive meget lysere i solskin. Den kan nemlig komme helt op på 2000 nits, hvor at Samsungs S23 Ultra den topper med 1750 nits. Dog så synes jeg faktisk, at den, altså, man kan sagtens se skærmen på den her Samsung-telefon i solskin, ligesom du kan den her iPhone. Jeg synes godt, jeg kan lægge en lille smule mærke til forskellen, men så skal jeg virkelig også stå i direkte sol. Dog så synes jeg generelt set, at den her skærm den er bedre, både fordi jeg synes farverne de popper meget mere. Det er jo en smagssag, og man godt kan lide et meget naturligt og billede af farverne, som der er på iPhone. Eller man godt kan lide nogle farver, som virkelig, virkelig popper op i øjnene på dig, når du kigger på noget. Jeg kan godt lide, når det er nogle meget store kontraster, der er mellem farverne, og det synes jeg Samsung gør meget bedre på deres skærm i forhold til den skærm, der sidder i Apples iPhones her. Derudover så har den altså også nogle ret tynde kanter rundt, og den her lidt mere firkantede form på skærmen gør altså også, at hvis du ser en YouTube-video, så ser det hammer godt ud på den her Samsung-skærm i forhold til Apples iPhone herover. Derudover så har den her Samsung S23 Ultra også kun sådan en lille bitte bitte punkt her på skærmen, som kan forstyrre, når man ser film, som hedder et punch hole til deres selfie-kamera. Hvor at Apple har ikke gang deres Dynamic Island heroppe, så har de en notch, og I kan bare se, hvor meget mere den her den fylder i forhold til Samsungs lille punch hole-kamera. Og det gør sig altså også gældende, hvis man ser en video på YouTube. Nu kan jeg lige finde en tilfældig en. Hvis jeg så vil se den i stor skærm og zoomer ind, så kan I se, hvor meget at den tager en del af billedet med den her Dynamic Island i forhold til, at man kun lige har den her lille plet heroppe på Samsungs S23 Ultra. Selvfølgelig ved jeg godt, at den her Dynamic Island og notchen på de iPhones, der ikke har den her nye Dynamic Island, at det også er fordi, at den huser deres ansigtsgenkendelsesteknologi. Og det måske kan være svært for Apple at gøre det meget mindre, uden at de så også skal gå på kompromis med deres ansigtsgenkendelse, hvilket jo er et af de punkter, hvor iPhone virkelig er foran i forhold til Samsung.
Okay, et andet punkt, hvor Samsungs S23 Ultra er foran i forhold til iPhone 14 Pro herover, det er i forhold til at kunne låse sin telefon op. iPhone herover, den tilbyder kun deres ansigtsgenkendelse, og så kan man skrive en kode. Men Samsung herover, de tilbyder altså både ansigtsgenkendelse, og man kan skrive en kode med nogle tal. Man kan også lave en adgangskode, hvor at det både er tal og bogstaver. Man kan lave et mønster. Man kan vælge ikke at have nogen. Man kan have en strygefunktion. Og så har den jo sin indbyggede fingerprintaflæser i skærmen. Så hvis du slukker telefonen og tænder den, så kan du se, at den laver klar her til, at man kan låse telefonen op med en finger. En anden ting, der også er mega fed her ved Samsungs S23 Ultra, det er, at hvis du er inde i en app, eller hvis du bare er inde på Google Chrome, og du vil læse en artikel, for eksempel noget om den her Nothing Phone 2, der måske kommer i løbet af året, det er, at du kan altså gå tilbage både på højre side, eller venstre side af skærmen, og højre side af skærmen. Det er mega nice, hvis du bruger telefonen med en hånd, især når skærmen er så stor, som den er. På en iPhone, der kan du kun gå frem og tilbage fra venstre side. Det gør altså bare, hvis du bruger telefonen med en hånd, så kan det godt være rigtig, rigtig svært nogle gange at nå helt over på venstre side af skærmen og stryge, alt efter hvilken hånd du holder din mobiltelefon med. Så igen, der er Samsungs telefon altså meget mere fleksibel end Apples iPhone. Det var så de grunde, jeg havde til, at jeg synes, Samsungs S23 Ultra den er bedre end Apples iPhone 14 Pro og 14 Pro Max. Jeg håber, I hyggede jer lige så meget, som jeg har hygget mig med at lave videoen. Og I må meget gerne efterlade et like og kommentar nede i kommentarfeltet. Og ellers så må I bare have en rigtig god aften eller god dag, alt efter når I ser den her video. Hej!